en ferry. Tager du billede? Det tager video. Går det for direkte? Okay. Gunman. Hvor er hende? Den er sådan der. Der er hun. Der er hun der. Kig. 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 Ej, der er notat. Der. Yay! Jeg fik min narret. Kan de gøre? Oh my god. Hallo. Hvad har du lavet på min date? Hej. Hej, hallo. Er det på hovedet? Er det på hovedet? Ikke fra den her vinkel, men det er det vel nok på skærmen, ja. Få det på hovedet. Det er det. Mikrofonen ligger sgu da her derude. En gang. Jo, en gang. Oh my god, jeg vil ikke med i jeres YouTube-film! Haha! Det kommer det. Spejlvind. Nej, nu er det sådan en underlig vent. Nu er det sådan en rigtig vent. Nej, det er sgu ikke. Det der, den har jeg. For eksempel på Mediums kamera, der kan man ikke læse tekst, men det kan man her. Ikke? Det kan man faktisk. Ja. Det er faktisk rigtig vel. Spejlvendt, det er sådan, hvor... Hvad betyder det? Den længste titel nogensinde. Jo, det gør det jo hele tiden. Ja. Så skal vi en musikvideo mere. Musik? Okay, hvordan går det egentlig med det der rum? Nå, det er færdigt. Så nu har jeg helt rundt med baskabinet og guitar. Og så noget skole. Derfor var der inde der på frygten smart. Okay. Har du en joke? Må jeg have en joke? Har du en yogas? Jeg havde faktisk en god en her den anden. Jeg kan lige se, jeg har en dårlig. Ej, det ser sådan ud i virkeligheden. Kæft, hvad jeg er. Nå, jeg har en god en. Det er den her mand her. Den her mand, der kommer hen til Jørgen fra Kims. Og han er sådan lidt sur, fordi at Jørgen kommer Den har vi jo hørt før, Mikkel. ikke her. Jo! Nej, her var det jo græskar. Vi har hørt den før Ikke den alligevel. her. Vi har hørt den før alligevel. Vi hørte den igen. Han er åbenbart lidt mopset. Vi har hørt den før. Vi har hørt den. Ja, han er lidt mopset på Jørgen fra Kims, så han siger, har du spist søm? Og så siger Jørgen jo, totalt klipper lidt tilbage. Nej, kun skruer. De nye tomat. Jeg laver en ny chips, der hedder søm. Søm? De nye søm fra chips, eller fra kips. Ja, den burde egentlig lave sådan en søm ting. Det burde den. Du burde lave en hammer. Hvad? Du burde lave en hammer. En hammer? En hammer? En hammer. Den nye hammer fra kips. Den skal vi ikke over til Lisa og interviewe hende. Det gør vi. Jeg kan bare filme den her. Interview ven. Hey, nu sidder jeg bare i vejen. Nej, det er sådan. Lisa, hvordan har du det med det forsøg? Hvordan har du det ikke med det forsøg?
Synes du, det lugtede af Går det godt med rapportskiven? Lugtede rimelig meget på, det gør. 5 guldæg. Ja, det var jeg totalt god. Ej,